flytter du den gule derover igen, så tager du den orange over på den. Så flytter du den grønne derover, så tager du den orange dernede, så tager du den gule derover, så tager du den orange over på den, så flytter du den blå. Det forstår jeg også meget af. Men ja, Så er det easy. Er I klar til at gå i gang? Så du går i gang, så. Der er ikke nogen, der siger noget, og så kører det den vej rundt. I må gerne gå i gang. Nå. Ja. Skal du have det der plads? Ja, tak. Jeg har jo haft det så. Hey, du må ikke sige noget. Der ryger en strafkiks til din lærer. Du må kun flytte ind. I må godt snakke til mig. Ja, du må kun flytte ind. Ellers skulle man gøre det på et trin. Anders? Ja. Det er lidt dårligt kast. Flot. Ja. I har tjent en pakke kiks.